hovedet til hånd. Prekær situation, ja. Det vil jeg sige. Og protester. Ui, ja, McGrane. Det giver et mulighed. Kæmpe chance til udvinderne. Og så går de. Med Kovind, der bliver spredt nu. Det er sindssygt at få set i slutkast. Trappespark. FCK. Det skal gå galt på et tidspunkt igen. Sami Frøkær kommer i krydsløb. Sami er fri herovre. Og så er Minteh fri. Og så skal der scores. Og det bliver der også 2-0 til OB. Du sagde, at det skal gå galt. Vi så en omstilling for et øjeblik. God bold fra Tverskov. Lige så god bold fra Djibali Minteh. Og han vil gerne over til venstre. Den har de læst på. Til gengæld er Kikovic fri og gør det til med OB. Velført. Så har vi til første omgang. Minteh. Tredje startplads i træk til Minteh. Her stor chance og scoring. Der er spillet i over 2 minutter. Og drømmestart for OB. Her har de problemer defensivt. Tom Gerdar kommer afsted. Lidt ubalance løbes defensiv. Minteh kan noget på egen hånd. Det er en vis før. Indlægget måske. Afslutningen. Afslutningen. Det er stærkt. 2-0. Den bliver bare klappet ind af Mané. Nej, det er... Nej, det er det til. Ja. Jeg vil bare ikke sætte penge på, det er slut. Minteh, det er... Han holder den på banen her, Minteh. Og så kan han løbe i strafbarhedsfeltet. Der kommer løb omkring ham. Minteh stadigvæk. Minteh afslutning. Rettes af og går forbi målet. Jørgens Park. Ja. Minteh, vi glæder os til at se i anden halvleg. Ja, så... Træk af Sjelvik, holder bolden på banen. Den norske bak. Minteh, det er også et godt spark, og den rammer overlæggeren. Kanonhug. Nede i chokken. Så spiller den videre. Ham her. Og han spændende Minteh, lynhurtige fødder. Han suser simpelthen forbi Juninho Minteh. Ja, et godt ryg, han tager sig der. Gambianeren. Nej, sikke. Det er jo noget andet. FC Midtjylland plejer at være dygtige til, som de ikke rigtig har været i sæsonen. Det hold med færrest bolderobringer. Her kommer Minteh. Ej, forkert løsning. Det første var rigtig godt. Gruppe tager ingen chancer, banker den væk, og det ender så med, at det kan blive en aflevering, fordi Minteh er så hurtig, som han er. Juninho. Farligt fyns boldtab, Frøkær. Kommer der ind foran Oliver Sørensen. Minteh. Der kommer indlægget fra Minteh. Det er en stor, stor mulighed. Sikker på bolden. Altid spilbar. Måske en mulighed til Minteh her. Stor chance til OB. Kommer også godt ud af sit mål. Lukas Lund. Havner lige i feltet nu, Viborg. Vi også have den derinde, så. Så er der muligheder. Minteh. Djibali med til højre. 4-2 til OB. Masser af muligheder. Djibali.